Jeg står foran Stengårdsskolen i Lyngby-Taarbæk Kommune, og det ligner, og det er en ganske almindelig folkeskole. Hvad det blotte øje ikke kan se, så er det, at den her skole havde en helt særlig funktion og rolle under den kolde krig. Den er tegnet, og den er bygget med henblik på at skulle fungere som nødhospital i tilfælde af en krig. De civile og militære planlæggere frygtede, at København ville blive bombet, og i værste fald bombet med atomvåben under en krig. Derfor antog man også, at der ikke ville være nogen hospitaler i København, som kunne tage sig af de tusindvis af sårede. Derfor blev der omkring København indrettet nødhospitaler. Og i løbet af 2 dage ville Stengårdens skole her bag ved mig kunne blive hospital, som kunne have behandlet tusindvis af sårede. Alt inde på skolen, selv det der indgangsparti bag ved mig, vidner om, at hospitalsengen skulle kunne rulle rundt derinde, og der skulle indrettes operationsstuer rundt omkring på skolen. Med til billedet hører også, at tæt på skolen her blev der også oprettet en nødbegravelsesplads. Man antog frygtet, at tusindvis af danskere skulle begraves efterfølgende. Var der en militær trussel mod Danmark under den kolde krig? Er det et omdiskuteret spørgsmål? Vi ved meget om det politiske niveau, men vi ved ikke så meget om det militære niveau. Derfor er jeg sammen med 2 kollegaer, en fra Syddansk Universitet og en fra Koldkrigsmuseet på Langeland, i gang med et projekt, hvor vi undersøger den militære trussel mod Danmark. Helt bestemt så undersøger vi den polske planlægning i forhold til Danmark. Polen havde en helt særlig rolle under den kolde krig. I Warszawa-pagt-regi havde Polen fået ansvar for militære operationer mod Danmark i tilfælde af en krig. Derfor undersøger vi de polske militærarkiver. Vi har fået adgang til et meget, meget stort materiale, hvor vi så gennemgår hvad den polske generalstab har planlagt og undersøgt og vurderet i forhold til Danmark. Man kan sige, at det lykkelige ved historien om den kolde krig, det er, at den militære konfrontation den udeblev. Men ved faktisk at gå til de her kilder, undersøge kilderne, så kan vi faktisk se, at der ligger nogle handlingslinjer i de her planer, som ville kunne være realiseret, hvis det skulle være kommet til en konfrontation. Derfor er den her historie også vigtig for at få skrevet med, sådan så vi også kan få det militære aspekt med ind, sådan så vi også kan få nuanceret en del af historien om den kolde krig. Lige netop den her bænk på overgaden oven vandet på Christianshavn fungerede som en såkaldt død postkasse for den polske efterretningstjeneste. Polske agenter placerede meddelelser til efterretningstjenesten under bænken her. De her meddelelser så blev så sendt videre til den polske ambassade, og herfra blev der skrevet indberetninger til den polske sikkerhedstjeneste. En del af de her indberetninger gik så også videre til den polske generalstab. Hvad var den polske efterretningstjeneste interesseret i at vide? Ja, den ville stort set gerne vide alt om Danmark. Først og fremmest ville den gerne vide meget om Danmarks militære kapabiliteter. Men meget af det, som de polske agenter også indberettede, det handlede om dansk infrastruktur. Det handlede først og fremmest om, hvor de polske styrker kunne gå i land henne. Så meget af det, som de indberettede, det handlede om undersøgelser af mulige invasionsstrande. Hvordan var vand- og bundforholdene der? En af de ting, som den polske efterretningstjeneste også indberetter, det er, hvor kan man finde vand, bore efter vand på Sjælland. Og det kan man spørge sig selv, hvorfor var den polske efterretningstjeneste interesseret i at vide det, og hvorfor skulle den polske generalstab vide det? Det var vigtigt, fordi at hvis de polske styrker skulle være gået i land i Danmark, så ville man have brugt atomvåben, og man må derfor regne med, at al overflade vand ville være blevet forurenet. Derfor havde den polske hær behov for at vide, hvor den kunne bore efter frisk vand til sine soldater, og de var gået i land på Sjælland. Men som sagt, en del af de her efterretninger blev placeret under den her bænk og afhentet af polske føringsofficerer fra den polske ambassade her i København. Så den her bænk på Ovengaden oven vand, det er et koldkrigsminde og en vigtig del af den koldkrigshistorie. Hvordan arbejder man som historiker med den polske generalstabs planlægning under den kolde krig i forhold til Danmark? Var der tale om reelle planer? Eller var der mere tale om talertorden af politiske hensyn? Det er nogle af de spørgsmål, som vi tumler med. Vi kan i hvert fald sige, at i samtiden blev truslen opfattet så reelt, når vi i hvert fald kigger på danske forsvarets planlægning i forhold til at imødegå en trussel fra Warszawa-pagtens side. I undersøgelsen inddrager vi også det danske materiale. Og når vi arbejder med de her kilder, så
går vi jo til det, som vi gør som traditionelt som historikere. Vi stiller de samme systematiske spørgsmål. Hvad er kildens tendens? Hvor valid er de her kilder? Hvor repræsentative er de? Vi kigger på generalstabsøvelserne. Ser, hvordan de her øvelser påvirker planlægningen. Hvad er det, der bliver justeret? Hvad er det, der er deres mål? Og vi kigger også på, hvordan de analyserer og ser verdenssituationen. Den her planlægning bliver jo også skrevet ind i en politisk sammenhæng, fordi planerne bliver løbende justeret i forhold til den politiske virkelighed, der går fra 60 og så frem til slutningen af 80'erne. Og de ord undergår en ret spændende forandring her. Meget af det her, som vi arbejder med, kan i dag på afstand, selvom det er relativt få år siden, men så er der alligevel kommet afstand i forhold til den kolde krig, kan forekomme at være uforstående. Eksempelvis det forhold, at man fra den polske generalstabs side planlagde at anvende atomvåben i massivt omfang, for derefter at sende egne styrker gennem de her områder, og dermed udsætte egne soldater for strålefare, atomar strålefare. Og det forholdt man sig faktisk til i samtiden. Og efter en evaluering af en stor generalstabsøvelse i sommeren 1971, der udtalte den polske generalstabschef, general Jaruzelski, følgende, og jeg vil tillade mig at citere. Under forhold med en omfattende atomkrig vil tropperne udføre deres opgaver i situationer, der er ekstremt stressende og karakteriseret ved dramatiske situationer og en hidtil uset skala af materielle og biologiske ødelæggelser. Og så siger han så, derfor er den ideologiske og den moralske og den psykiske opbygning af soldaterne derfor blevet særlig vigtig opgave for personellet og særligt for cheferne i det partipolitiske program på apparat i fredstid og i høj grad også i krigstid. Citat slut. Og det her citat indfanger på en prægnant måde, hvad det her projekt det handler om. Det handler også om at prøve at forstå den kolde krigs bipolære system, den tænkning under den kolde krig. Vi vil præsentere vores resultater i 2023. Sammen med præsentationerne af resultaterne her, så stiller vi også alt vores materiel fra, eller alle vores arkivalier, som vi har hentet hjem fra de polske arkiver, dem stiller vi også til rådighed for forbrugerne via Rigsarkivets digitale portaler, sådan så at kommende forskere, kommende interesserede, kan få lov til at granske det her materiale. Fordi den kolde krigs historie er vores allesammens historie, også selvom den heldigvis aldrig nogensinde blev varm. Og jeg er helt sikker på, at når man får lov til at studere det her materiale, så vil man prise sig lykkelig for, at den kolde krig forblev kold.